tilbage. Det er sjovt med musik. Undertegnet John. Og så. Og mig. Og Jonas bag kameraet. Vi har i dag valgt at lave forsøget stående bølge på streng. Vi vil nu vise, hvordan man laver forsøgsopstilling og hvad den består af. Hvis vi starter ude til venstre, kan vi se, at vi har en lille trisse, hvor vores fiskesnør hænger i, og et lod hernede, som vi er blevet sagt, eller det skal simpelthen være 50 gram. Hvis vi kommer herhen, så har vi vibratoren, der er forbundet til snoren, og fra vibratoren har vi ledninger ind til vores generator. Fra generatoren er ledninger op til vores multimeter, som vi i dag har valgt at bruge som et amperemeter. Vi har målt snørens længde til omkring 1 meter. Faktisk 1 meter, da det er lettere at regne med. Ja. Vi vil nu starte generatoren. Og vores kredsløb er blevet til at se igennem selvfølgelig. Det skal man ikke gøre. Så det er meget vigtigt, at det står på 0,5 ampere herovre. Så vi prøver lige at skrue op. Som faktisk er 5 ampere. Ja. Men det står som 0,5 herovre. Fordi vi måler det i 10 ampere. Ja, det er fint. Lidt ned. Perfekt. Vi kan nu ændre på frekvensen for at få de forskellige partialtoner. Jeg ved ikke, om det er muligt at se på film, men vi vil nu prøve at ramme første partialtone. Det skulle meget gerne være ramt. Det er overhovedet set. Det er her. Den bliver ramt ved 38 Hz. Og første partialtone, det vil sige, at der kun er én bug på. Det vil sige, at vores snor udgør kun en halv bølgelængde. Det vil sige, at man skal gange op for at finde lambda, AKA, bølgelængde. Det vil sige, PT ved første partialtone har vi en bølgelængde på 2 meter. Da vi nu ved, at første partialtone er på 38 Hz, kan vi også regne os frem til, hvad anden partialtone er. I teorien bør anden partialtone derfor være 76 Hz. Vi skruer op. Følg med. Følg med i morgen. Jamen, det var der. Jonas, du skal ikke sætte hånden ind på. Skal jeg heller ikke. Jonas, nu ramte du vores lod. Pis. Jeg ser en skid på film. Der har vi det. Her har vi den optimale. Den er dog ved 68 Hz. Så vores teori passer ikke fuldstændig. Det kan skyldes, at vi måske ikke har ramt 1 meter præcis i længden. Vi skal nu prøve at finde tredje partialtone. Og som sagt, vil tredje partialtone teoretisk set være ved 114 Hz. Vi skruer nu op igen til 114 Hz. Fjern i ledningen, John, så man kan se, hvad der står. Sådan. Vi har nu ramt tredje partialtone. Igen har vi ramt med 103 Hz, hvilket ikke er optimalt i forhold til vores forsøg. Det har igen noget at gøre med, at snoren dog ikke er 1 meter. Måske. Kan man eventuelt skrive et fejlafsnit i en rapport? Det kan man. Og her, den er lidt tricky, hvis du sidder herovre, Jonas, med at finde bølgelængden her. For mange tager fejl, ved der er 3 buer, men bølgelængden er simpelthen bare 2/3 af 1 meter, det vil sige 0,66 meter. Korrekt. Det vil sige 66 cm. Korrekt. 660 mm. Det er nu vores første målserie. I anden målserie skal vi nu få 3 forskellige afstand mellem snørens 2 yderpunkter, som er her og her. Finde resonansfrekvensen for anden partialtone. Skal vi bare gennemgå det, eller vi skal ikke lave det? Skal vi bare gennemgå det teoretisk? Det der første, anden og tredje mål. Skal vi gå op til tavlen? Ja, vi går op til tavlen. Følg med lige om lidt.